Forleden dag, der skulle jeg hjælpe en gammel dame med at slippe nogle indkøbsposer, ikke? Det tog lige lidt tid, før hun fandt ud af, at jeg bare var en hjælpsom nabo, og ikke havde tænkt mig at stjæle hendes kattemad. Men så blev hun også helt overstrømmende. Det viser så, at hun bor egentlig ikke i min opgang, men i opgangen ved siden af der. Det er måske meget heldigt, fordi de gamle damer i min opgang, de er ret sure på mig. Når vi trisser afsted, det er, og kæft hun snakkede altså, om sin frække kat, om sine altankasser, om sin søn, der aldrig kommer på besøg, og om hans kæreste og sådan noget. Så lige pludselig så spørger hun mig, hvad jeg synes om de nye buske derude ved stien. Jeg ved sgu ikke noget om nogen buske, altså. Jeg cykler for det meste ikke ret hurtigt, og jeg ligger aldrig ude på græsplænen, så jeg læser på CPS. Det er ligesom der, hvor jeg har mit liv, ikke? Jeg har bare brug for en lejlighed, hvor jeg kan sove, og hvor jeg kan se Champions League. Men det kan en gammel dame på 75 år overhovedet ikke forstå. Så jeg ser ret tit Champions League. Så kommer gutterne med øl og pizza, og så skal vi bare se bold. Det er altså fedt. Det foregår tit hos mig, ikke? Fordi det er mig, der har den største lejlighed og den største fladskærm, ikke? Nå, men altså, så sidste gang her, så blev der sgu klaget. Altså, ret vildt. Midt under kampen, bare fordi vi følger lidt med, ikke? Så stod boliginspektøren derude sammen med 3 gamle damer, og så ringede de på, og så gik jeg ud og lukkede op, ikke? Og så sagde jeg, at vi skal nok skrue ned for lyden. Jeg havde ligesom ikke rigtig tid til at stå og snakke med dem, når der var fodbold. Så begyndte den ene af de gamle damer at snakke om, at det var også det samme problem i sidste uge, og jeg larmer for meget og holder fester og sådan noget. Det er generelt et problem med de unge i opgangen. Det ved jeg faktisk ikke noget om. Jeg kender ikke til noget andre unge i opgangen. Altså, der bor et par, tror jeg, fordi der står en barnevogn dernede. Men altså helt ærligt, det må de unge sgu da, eller de gamle der skulle da vende sig til. Altså, der bor sgu da andre end dem med deres potteplanter og katte, ikke?